Hos Prime Cargo i Kolding ligger verdens største autostore til 3PL. Her sørger Texas VMS for, at Prime Cargo kan håndtere ordrene fra sine kunder. E-handlen vokser 15-20% årligt. Samtidig er kravene til hurtig levering og servicekvalitet høje. Derfor satser en 3PL som Prime Cargo på at automatisere så meget af håndteringen som muligt. Vi har valgt at investere i det her automatisering af to årsager. Et, at vi kan plukke og håndtere de her varer mere effektivt, men også fordi vi kan komprimere varerne, så vi ikke skal bruge så mange kvadratmeter til. Det, som anlægget her det hjælper os med, det er at spare de mange kilometer, som vores ansatte de tidligere har gået rundt på lageret. Implementeringen af anlægget er kørt over alt forventning, og jeg har faktisk været i den her branche i over 20 år. Jeg har aldrig oplevet et projekt, som er implementeret så godt. AutoStore-systemet rummer 88.000 kasser. Afhængig af varernes størrelse kan en kasse rumme op til 12 varenummer. Det giver en kapacitet på over 1 million varenummer i det nye lager. Robotterne kører på et skinnesystem ind over kasserne og dykker ned, hvor den ønskede vare er, henter kassen og sender den til en bemandet outbound station. Kasse efter kasse. Texas Logistikstyring fortæller robotten, hvor varerne er og i hvilken rækkefølge kasserne skal afhentes og leveres, så det kører så effektivt og fleksibelt som muligt. Udfordringen er, at systemet skal levere data i den rette hastighed og logik i forhold til den fysiske indretning. Her bruges blandt andet AI til at opsamle erfaringer, som løbende bruges til at optimere processen og flowet i maskinen. Texas leverede det første VMS til Prime Cargo i 2007 og har løbende udviklet på det efterhånden som nye muligheder for optimering er opstået. Prime Cargos nye større kapacitet forventer de ikke rækker langt ud i fremtiden. De ser allerede nu på udvidelsesmuligheder. Vi forventer faktisk, at inden for de næste 3 år, der har vi verdens største autostore. Integrationen imellem IT-systemerne, som typisk er et af de områder, som udfordrer. Og i det her tilfælde, der har Texas og Prime Cargo og Element Logic, som har leveret AutoStore, haft et fantastisk samarbejde, så vi er kommet i mål til tiden uden større udfordringer.